og velkommen til iFunny Boy. I dag handler det om en historie om en teddybjørn og en rotte, som elsker sin mobil. Rotte, kan vi snart lege en leg? Nej, jeg spiller lige på min Payphone. Jeg har lige downloadet et nyt spil. Hvad hedder den? Action Move Collection. Hvad er det for et spil? Det handler om, at man skal køre på cykel og dræbe folk. Men altså skal vi ikke lege en leg? Jo, men så skal jeg spille på min mobil, imens vi leger. Hvordan kan man det? Ja, fordi der er et spil, der hedder Spil på mobil, imens du leger. Det er Action Move Collection, der siger det. Hvad? Kan du gå din vej? Jeg er i gang med at klare den her bane. Hvornår kan vi gå i gang med lejen? Nu har jeg klaret omkring 100 eller 150 baner. Hvor mange baner er der i de spil? 80 baner. Men hvordan skal du så klare 150? Jeg køber bare nogle ekstra. Hvor mange pakker er der? 1 Med hvor mange baner? med omkring 1 bane. Hvor mange kroner koster det? 550. Hvad? Det er rigtig billigt. Rigtig billigt. Hvorfor skifter du cover til den Payphone? Fordi grå er meget bedre til mig. Nå, men så må jeg hellere lave magi, så den kommer væk fra dig. Hokuspokusa. Der er den. Den tager jeg lige. Payphone. Au, det gjorde faktisk helt vildt ondt. Payphone. Wow, du har mange spil ind i den. Tid nu stille. Hold din mund. Jeg ødelægger snart det kamera!